Det vi først vil gøre, det er, at vi vil fortælle lidt om, hvad det er for nogle teknologier og teknologiområder, der kan påvirke, der helt sikkert kommer til at påvirke udviklingen af vores samfund fremadrettet, som allerede er i gang og som bliver ved med at påvirke massivt over de næste 5-10 år. Jamen det er, fordi jeg opfatter det her som værende et område, der er utrolig vigtigt for en event som Folkemødet. Det er noget, der skal politisk involvering i. Det er noget, som kommer til at styre vores samfund, og det er noget, som jeg føler, at der er alt for lidt fokus på i forhold til, hvor vigtigt det er. Og det ønsker vi at være med til at sætte på dagsordenen.